At arbejde med serien har jeg helt klart ændret min egen tro. Jeg har hele mit liv arbejdet med at være troende i virkeligheden. Altså, jeg har altid troet på et eller andet, men hvad, det kan jeg sgu ikke, svare på. Men om jeg er troende menneske, det har jeg aldrig rigtig stillet spørgsmål ved. Men serien har helt klart ændret ved mit syn på tro, på den måde, jeg har oplevet, hvor sindssygt meget, der bliver gjort. I hvert fald sikkert i hele Danmark, men nu har jeg primært researchet i København og omegn, og oplevet, hvor meget kirkerne gør helt konkret. Det har været interessant for mig at møde præster, og ligesom få dem komme bag om dem, altså som ikke er i forbindelse med en prædiken eller en højtidlighed, jeg er til, men ligesom sidde derhjemme og snakke med Søren, som vi har haft kontakt med, og se, hvordan han bruger sin tro og sin overbevisning til at hjælpe andre mennesker med. Og også ligesom stille spørgsmål, som jo er store livsspørgsmål. Og der kan kirken gå ind og give en eller anden form, jeg vil ikke sige svar, men de kan give en eller anden form for vejledning i, hvordan du måske også kunne tænke. Så det er en alternativ til det at være menneske, det er at gå hen og bruge troen i en eller anden retning. Der er jo et vis mål af naivitet i for en moderne menneske at sige, jeg tror. Og så afskriver du dig det her højt intellektualiserede sammenhold, som der er i det at være skuespiller eller at være kunstner.